Jeg er vågnet op med The Voice, og Kasu, vil du selv have lov til at afpræsentere det nummer her? Her var det Cardor featuring Aulandis med Das War. Yeah. Ej, du har prøvet det før. Du er gammel radioman, jo ikke? Jamen, det er sjovt at gøre det sådan lidt 80-agtigt. Ja, jeg her var der Kato, Das Walk på Aulandis, og så var der trækker op og ned i faneren, ikke? Ja, præcis. Og Benedikte, hun står bare og tænker, hvad er det, laver drengene? Er det drengene? Hvad er det, drengene laver lige nu? Helt vildt nørdet er det der, altså. Ja, fuldstændig. Fuldstændig nørdet. Nå, Kato, du er fordi, at du fik jo vores allerførste Voice Web Award her i onsdagsshow den 1. december. Som årets danske artist. Woohoo! Så tillykke! Tak! Og til det, så skal du selvfølgelig have en pris overragt. Ej, Benedikte, hvad finder du frem? Nej! Nej! Nej. En rigtig flot ramme! En rigtig flot ramme, hvor de, der så de står... De er faktisk større end de guld- og platinplader, jeg får inden for pladeselskabet af. Så det her, det er dem, man lægger allermest mærke til, når man kommer ind. Og Kato, jeg vil bare lige sige, fordi nu har jeg jo fulgt lidt med på din Facebook en gang imellem. Sådan er det jo. Vil du ikke godt lade være med at udlodde den der om et halvt år? Jo, altså, det er bare lige det, jeg kommer til at tænke på. Fordi du har udlodet mange af dine guldplader, hvor jeg har set sådan, at nu kan du vinde min guldplade, den allerførste. Det er jo super fedt. Prøv at forestille dig, hvad den, der får den. Det er jo kanon. Ja. Men den der, den vil du gerne hænge, ikke? Den der kommer til at hænge allerøverst. Yes! Men jeg synes lige, Kato, alle dem, der har stemt ind, de har også skrevet en lille kommentar. Og jeg synes lige, du skal høre et par af dem i hvert fald, ikke? Mm. Christian fra Slagelse skriver, for det første laver han nogle fede numre, og for det andet, så ved han, hvordan man får en fest til at gå amok. Så der Tanna, hun skriver, for, altså grunden til, at du skal have prisen, fordi Kato er Danmarks svar på David Guetta, hvilket er grunden til, at han skal vinde. Han er ikke noget dansk. Han er ikke noget dansk musik, sådan, som sådan har hørt før. Dansk musik er som regel pop eller rap. Kato ligger i en ny linje. Sådan der. Wow. Sådan. Det er der nogle, er mange der er flere her. Vil du have dem med hjem, Kato? Så kan du selv lige læse dem på vej hjem. Det kan mit ego slet ikke klare, det der. Når du kommer til, du får den her. Tak. Når du i aften, så kan du bare stå og læse dem op, når du er på job. Kato, du er the one and only. Jeg går selv ind, inden showet går i gang, som konferencierer. Siger, siger. The Voice lytter og siger. Ja, jeg må sige det. Er I klar til at se mig? Men når man nu får overrakt sådan en pris, Kato, ikke, så hører der jo det til, at man skal jo selvfølgelig holde en tak tale. Mm. Ja. Og det har du forberedt. Ja, du ringede til mig i går, Benedikt, og sagde, at du skal altså forberede noget, fordi du plejer altid at stå og sige, jamen det er helt vildt, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Ja, præcis. Ja. Så nu har jeg forberedt mig, og samtidig så er det faktisk også lidt sådan en slags, hvis nu for eksempel, at lytterne engang kommer ud for at blive kåret til et eller andet, så er det samtidig også en guide til, hvordan man sådan lige skal lave en god takketale. Ja. Nå. Og det første, man skal sige, det er, at det er helt utroligt, at man selvfølgelig på ingen måde har forberedt nogen tale. Og så skal man ikke mindst huske at nominere dem, man har været, eller give den op for dem, man har været nomineret med, altså Medina, Rasmus Sebak, Burhan G og Tjørn Moe. Og så selvfølgelig først og fremmest huske at sige tak til dem, der ligesom har arrangeret afstemningen, nemlig The Voice. Så skal man holde en lille kunstpause, og så skal man sige, at man slet ikke havde forventet overhovedet at vinde den her pris, og ikke har forberedt noget. Ja. Men alligevel så namedropper man jo lige lynhurtigt det, som man skal sige, som er for eksempel Jon Nørgaard og Alle by Idol Inc., min studiemarker Darvich, mit pladseskab Disco X, Open Minded og en hel masse andre. Og til sidst, så skal man jo huske fansene. Det er monstervigtigt. Ja. Mm. Men jeg har det sådan, at jeg kalder dem ikke rigtig mine fans. Det er mere en familie, føler jeg. De folk, der følger med ind på min Facebook-side. Så det vil jeg gerne sige tusind tak til. Og sidst, men ikke mindst, så vil jeg gerne sende et shout-out til alle de hårdt arbejdende danske kogleplukkere, som holder landet kørende. Ugens vigtigste nyhed. Det var da en god tale, det der, Kato. Ja, jamen, det var også skrevet ned.